Mads og Olga. Så er det krat af med min fødselsdag. Vågn op, flaske, din fedtede fedtbolle. Det er min fødselsdag. Der er fandme ingen grund til at måne nu. Nu skal du op. Kom, lad os gå ned og væk mor og far, se om de besvimede lugten af den lort, jeg lagde inde ved dem i nat. Så du står i kraftdøm op i to fede blodpølser. I skal ned og have en romkugle til mig. Åh, hvor fanden sker der? Hvor fanden laver I, man, i to tykke frikadeller? I kan sgu da ikke bare væk os ud den må. Jamen, det er sgu da min fødselsdag for helvede. Er I sindssyge op i fedtklumpen? Klokken den er sgu da 5 om morgenen. Nok med det, pjat. Min fødselsdag er sgu da vigtigere end din skønhedssøvn. Ja, ja, nok om det. Lad os nu bare få den her dag overstået. Hvad fanden er det for en lille lortegave? Elsker I mig ikke, eller hvad? Det kender du vist godt selv, svarer du. Luk nu bare op. Sig mig engang. Jeg kan ikke engang passe en XXL, og så regner I med, at jeg kan passe den her. Er du dum, eller hvad? Den er sgu da også til din illelukkende klammebams. Det kunne du sgu da bare sagt til at starte med din Jupiter-look-alike. Nå, nok om det. Hvornår fanden kommer min gæste? Jamen, når man taler om solen, så øs regner det. Så, børn, kom ind i stue. Nu skal diabetisten udmyge sig selv. Olga, præsenter mig lige som en virkelig sag i tryllekunstene. Mine hunde, katte, kaniner, får, ponyer og grise. Nu skal jeg præsentere jer for tryllekunstneren Søren Svinefedt. Så, nu skal I bare se løjer, børn. Fedtet fedt i flæskesteg med fiskesved i leverpostej. Ja, I må sgu da i det mindste godt give en eller anden form for reaktion i stedet for at bare se det. Nå, nok om det. Til næste nummer skal vi have en fra publikum herop. Det må blive dig, Fiona Forhuy. Ej, ved du hvad, bare sæt den af, jeg vil sgu hellere have kach. Vi dropper det. Frøken Fedtbjerg, hent lige kach. Moe, hvad fanden laver du? Jeg sagde sgu da, jeg vil have romkugle. Du kan sgu da heller ikke finde ud af en ski. When you try your best, but you don't succeed. Smat son, Olga. Ah, jeg vandt sgu. Ha, jeg vandt sgu igen, du. Nu holder du kraftpædervandt med op med at blære dig, det er en fæl lammekølle. Du kan sgu da bare lære at blive bager til at spille, i stedet for at se jer i formugtende romkugler hele dag. Jeg giver sgu da ikke være sådan en nørd. Det er sgu da bager at være en nørd, end at være en 7-årig på 97 kilo. Nej, det er 96,7 kilo. Potato, potato, eller hvad man nu end siger. Du er stadig en fæl fløbolle. Så, nu går der vel forhåbentlig lang tid, før I skal se hinanden igen. Jeg kan sgu ikke magte det retarderet for mere. Men det var da heldigt, fordi jeg giver kraft på det, ikke se på det spørgsmål om nogensinde igen. Ja, i lige måde din svinekam. Hold op. Nå, det ser da ud til, at jeg kan få min frihed tilbage. Vi ses forhåbentlig ikke igen. Ha' en lorte weekend. Så er der mig. Altså, slap dog af, mand. Det klamme for var sgu da et helvede at være sammen med. Nu har jeg jo ikke en, jeg kan spise takeaway med. Må jeg ikke lige ringe til en? Okay, så lad gå. Så kan jeg lige så godt ringe til pizzamand nu, hvor vi er i gang. Det her mad, det smager lort. Jeg kan lige store bamser. Hvem fanden er det? Jeg har løjet det, frøken Fedtbjerg. Olga vil lige slakke med Fiona Forhuy. Goddag med dig. Du kan lige så godt glemme det, du. Du får aldrig din takeaway-makker igen. Ved du hvad, glemmet? Du får heller aldrig de penge tilbage fra den pizza. Ved du hvad? Du kan rende og hoppe med de penge. Jeg har allerede stjålet den. Alle. Hold kæft, nonsbolle. Nå, lige møg. Jeg har så mange venner i forvej. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster. Smat son, Olga. Ej, føj for den læge fiskeklunk. Det skulle sgu da alt for varmt til at tage på piknik. Er nu værd med at skæve dig og hoppe ind i bilen, din sovsebold? I har husket det, jordbærkach, ikke? Jo, selvfølgelig. Men hop nu ind i bil. Ja, så slap dog af, din flæskefyldte cigøjner. Jeg kø nu. Så, gå hen og dæk op. Jeg er pissehammerne sulten. Hvorfor fanden i helvede er det ultins mag, der skal bage det tungest? Ja, det er jo nok fordi, det er dig, der har mest brug for at tage dig. Dit kolesterolstal er ved at være lige så højt som dit telefonnummer. Du burde måske også lige løbe en tur nu, hvor du er i gang. Og I fandme ikke må i bag jer selv. I ligner fandme også nogen, der lige er kommet fra en 14-timers buffet. Nå, nok om det. Lad os nu bare af for halve. Er pisse sulten. Hold kæft, hvor er du dog uschammerende, din fede og puslige medisterpøls. Moe, skal vi ikke gå ned og slagte dit ende? Kan vi ikke godt, Moe? Er stadig pisse sulten? Jamen, du skulle da ultins sulten i en fæfast lavnsbolle. Få jeg dem hellere med noget brød. Ej, nu får jeg sgu da bare endnu mere lyst til at slagte dem, når det er, de skal kæfte sådan op. Ja, jeg ved nu ikke. Jeg er ikke så meget til anden. Jeg er med til flæskesteg. Ja, du har nok ret. Jeg har alligevel ikke noget jagtgevær med.
så er det kraftdame op din fedtfyldte yogabold. Åh, hvad fanden laver du? Du kan sgu da ikke bare vække mig midt i en drøm, din fede fedtklods. Ja ja, nok om det. Lad os nu få den jobberkar henten røgne. Ah, hvad fanden laver den her? Jeg er sgu da allergisk over for veps. Så slap dog af, mand. Det eneste, der sker, er, at du bliver lidt mere hævet. Og det er det jo allerede i forvej. Jeg kan sgu da dø, mand. Altså, med vores høje blodtryk var det sgu da heller ikke længe, før vi alle sammen vi krasser af. Tag du nu bare lidt mere afslappet, ligesom mig. Smertson Olga. Hej, vi afbryder lige bagdysten med dronning Margrethe, der lige vil give en besked. Hvor fanden skal den gamle kærøer nu snakke om? Er det ikke kun til nytår, hun gør det? Jamen goddag Danmark, jeg vil skulle lige give en besked. Her i forgårs, der lå et billede op på Instagram, hvor det var, at der var en konkurrence, hvor man kunne vinde et besøg om mit slot. Og i den konkurrence, hvad skulle du med i? Ja, nu skal du fandme ikke få for høje forventninger. Du kan sikkert ikke engang være inde i slottet med din fevom. Jeg kan lige så godt afsløre nu, at vinderen er... Karen Klatkage 1, 2, 3. Hvad fanden, det skulle da hende, der arbejder nede i brus. Goddag, Karen. Hvad fanden vil jeg ind i fedyr? Jamen tjekker du ikke sociale medier, din gamle kælling? Du har sgu da fået besked fra dronningen med, at du kan komme over og besøge hendes slot. Kære Karen Klatkage, du har vundet min konkurrence på Instagram, så derfor inviterer jeg dig hen om mit slot. Du må gerne have en gæst med, men ikke nogen uduelige larmende børn. Ah, undskyld, jeg fik lige et illebefindende. Jamen, hvem har du så tænkt dig at tage med, var? Kunne du huske, at jeg bindte din snørbånd i 3. klasse? Hvis jeg kommer med, så står vi der lige. Ej, jeg tror sgu hellere, jeg må tage børn med. Ellers så får jeg sgu ikke mine børnepenge. Så børn, nu skal I kraftpalvand med tage sammen. Og hvis I skal ski, så bliver det udenfor. I skal fandme ikke belort hendes toilet. Så, dronning Margrethe, nu er vi her kraftpalvand med. Hold op, prøv lige at overveje, hvor mange Big Macs det her hjemme det er værd. Du kan da heller ikke tænke på anden med i din fake høde. Af for helvede, hvem fanden stillede den det? Hallo, dit dolle gamle rynkebund. Har du set det, dronningen? Jamen, det er sgu da dronningen, det er dit usympatiske højorienterede nossesvin. Gud bevarer Danmark. Må jeg lige spørge, går du egentlig også på toilet og skie, eller er det for fint til dig? Jeg skier kun i værste tilfælde, som for eksempel dagen efter taco tirsdag. Næste gang du ligger en lort, kan du så sende den til mig? Min fars nummer det er... Ja, nu får vi se om jeg har 10. Deres majestæt. Hvad er din yndlingssang? Og jeg havde sådan ønsket, de ville spørge. Nu skal I bare høre. Smertson Olga. Åh, så hold da jeres kæft med de smaskely. Jeg får sgu da PTSD, mand. Du kan sgu da bare bruge dine ørepropper, din fæge fløjkugle. For en gang skyld vil jeg faktisk give jeres far ret. Den lyd, der kommer, når der er tørre flæske i røvhullet, er mere behagelig end det dag. Ja, nok om det, men af for helvede. Åh nej, for helvede, jeg er ved at komme i overgangshælde. Ikke så slap dog af. Du har bare tabt en tand, for helvede. Jamen, det er da også noget pis. Nu kan jeg ikke tykke min fløjkarm eller ordentligt. Ja, det gjorde dig ikke, om en vil heller ikke kønner dig. Gå ud og se dig selv i spejl. For fanden, man, nu bliver jeg sgu da aldrig model. Kan jeg ikke få en erstatningstand? Erstatningstand er min bare røv. Hvem fanden vi hører i dag som model? Vi er grimme.dk. Jeg er sgu da ligeglad, så længe jeg får penge for det. Ja ja, nok om det. Nu hellere gå ud og børste dine tænder, så du ikke taber flere. Ja, det er jo ikke fordi det er et kunstværk fra et museum. Du behøver fandme ikke gøre det rent. Du skal af med en snak. Du trænger sgu til 16 tarmskyldninger, før du bliver helt rent indvendig. Ja ja, nok om det. Nu går bare i seng. Altså, hvad fanden har du nu gang i? Ja, det er sgu da så, jeg kan få penge fra et tandfæg. Du skal fandme ikke forvente noget. Vi ses. Ja, så har jeg med hjemme brug for penge. Jeg tror, jeg skal holde mig vågen, indtil den lorte tandfæg, den kommer. 6 hours later. Altså, nu må hun da kraft på det vand, men også godt tage sig sammen og komme nu. Hallo, din fæg tandfæg. Hvis du kan høre mig, så skal du bare lige vide, at i morgen tidlig klokken 5, så koster Netto's Bagoff altså kun 5 kroner, så jeg skal have de penge nu. Flaske, giver du ikke lige at holde din kæft? Du skræmmer et tandfæg væk med din højlyde klamme snorken. Jamen altså, du fatter da heller ikke en skæg, mand. Vil du være glemt? Den fede lortetandfæg kommer sgu aldrig. Lortemyt. Hold kæft, der hager det her arbejde. Jeg skulle hellere lyst til at kvæle hende i mønten i stedet for. Nå, nok om det. Så er det kraftdame op i små flæskesvær. Hvad fanden sker der? Har jeg fået skæs? Lad os da lige tjekke. Smertson Olga. I dag skal Olga til balletundervisning.
Jamen for helvede, jeg sagde sgu da, vi skulle bruge en lille og spinkel en. Hun er jo det komplet modsatte. Ja, ja, rolig nu. Vi vil jo bare gerne være fri for en så længe som muligt, ikke? Ja, okay så. Men du kan fandme bande din fede tryne, det kommer til at koste ekstra. Ja, ja, lad os nu bare få det hele lort overstået. Ja, for jeg kører nu. McDonald's og Sweet Deals. Okay, tag noget med til mig. Ja, det skal du ikke regne med. Hej. Så røvhuller, nu hører jeg lige efter. Vi har fået en ny elev. Det er Smartzone Olga. Hold kæft for at se i dumme mu. Ja, du ligner da heller ikke lige fra min enkel, medmindre hun var blevet lavet ud af smør. Så hold nu lige kæft, I kan skændes senere. Nu skal vi til første trin, og den kalder jeg knæk din knæ. Så, nu er det jeres tur. Gør mig stolt. Altså, I ligner fandme nogen, der har kolera, som står i kø på et toilet. Nu må I fandme tage sammen. Næste trin, det kalder jeg for hop, kryds og tys. Så, vis mig, hvad I kan. Altså, vi er fandme ikke til børnefødselsdag at danse med diskokugle. Vi er krætte med til ballet. Nu tager jeg sammen. Også dig, Olga. Ja, nu må du også hellere stoppe, inden du starter jordens undergang. Nå, næste trin. Hænderne op. Og så skal I bare op og tage og steppe lige så stille og roligt. Og Olga, ikke starte jordskal. Ej, nu giver jeg kraftpadvandt mig op. Jeg giver ikke det her pis mere, alle. Mor, hvad fanden er det, du har tilmeldt mig til? Jeg giver sgu da hellere være derhjemme og se Mongo TV, end jeg giver det her pis. Men det vil jeg da bare være glad for. Så slipper jeg da i det mindste for at ringe til den VVS'er, der kan komme og fikse gulvet, fordi du betramper det hele. Jeg gider jeg også kunne sige det, men desværre. Far, er jeg af den smag klar, eller hvad? Ja, du skal sgu da ikke spørge mig, jeg er sgu da forbud mod at være i køkkenet. Nå ja, det er også rigtigt. Hellere ingen mad end din mad. Nå, nok om det. Nu skal I lige se, hvad det er, vi har lært. Og fanden er det det. Nu skal du lige lade mesteren komme til. Smertson, Olga. I dag skal Olga og Flæske med deres far over arbejde. Altså, arbejder du i Palæstina, eller hvad fanden sker der? Hvornår fanden er vi der? Nu skal du kraftpædvendt med at have noget tålmodighed i det om. Det var trods alt dig, der lige vil stoppe ind på McDonald's. Er det pizzamanden? Nej, det er mig. Diabetisteren. Min bøn har plejet mig hele uge, om de må komme med på arbejde. Så der har jeg sgu sagt ja til. Ja, det ville jo måske have været smart, hvis det var, du lige havde advaret os alle sammen om, at der kom to fede grisebørn og skulle spolere hele dagen. Ej, ved du hvad, det var dråben. Lad mig lige snakke med den kælling det. Okay, men nu er ikke noget med at få mig fyret. Hvad fanden er der nu? Hør her, Sviske. Hvis du ikke lukker os ind nu, så slager jeg sgu til kommunen og ekstra blad. Okay, fint så. Men det er kun fordi, jeg giver i retten igen. Så børn, nu håber jeg fandme med ikke, I har højdeskræk. For vi skal helt op og top. Olga, tryk lige over knap. Jeg magter ikke. Jeg er kun 37 cm. Jeg kan sgu da ikke nå din fedtplant. Ej, jeg skal da også gøre alting selv. Så må du gøre et flaske. Tryk over den øverst. Hvad så, klunkehoveder? Får I arbejdet? Ja, hvor fanden skulle vi ellers lave din fedtbold? Du kommer desuden for sent. Jamen, det var sgu da fordi Olga den fede fedtbums. Vi har en McFlurry ind på McDonald's. Ja, jeg kan sgu godt forstå hende. McFlurry, det giver mig sgu flere orgasmer end min kone gør. Ja, ja, nok om det. Fortæl lige mine fede børn, hvad du laver her. Så skal I af, men vil være klar på okay, ja. Fordi jeg stemte sgu bare papir ud. Det ser sgu da så nemt ud af selv, jeg vil kunne gøre det. Jamen så bevis det dog. Nu skal du kraftpædvendt med se det stempelmaster. Olga, så stop dog med at være så retarderet foran mine kollegaer. Nå, lad os gå hen og se, hvad katten laver. Miau. Jeg kan fandme se, I har jeres fede gener af jeres far. Du lukker bare bøtten, dog. Nå, men jeg kan altså ikke vise jer, hvad jeg laver. Fordi jeg laver sgu ikke noget. Jeg spiller bare Tetris. Nå ja, det glemte jeg lige. Du er her jo bare. Lad os gå hen og se, hvad jeg laver så. Mit job, det er egentlig meget enkelt. Jeg skal bare lave nogle regnestykker, som for eksempel... Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. Mor for helvede, jeg kan sgu da ikke få den gang i gang. Skub mig dog lige. Ja, det er sgu da fordi 7-årige normalt ikke vejer 97 kilo, vel? Det er sgu da bare fordi, jeg dør de bulker. For helvede, så slap dog af, mand. Det er sgu da fordi, du har så tungt, den svinger så mod. Nu prøver jeg fandme lige at give flaske en tur. Så flaske, husk nu, hvis du falder af, så betaler vi sgu ikke din forsikringspenge. Hold da kæft, når du får børn, burde det jeg mener, du får en advarsel. Det var sgu da ikke så slemt. Det var da værd, dengang jeg puttede en trøje over grill. Kom, flaske, dit fede flæskesvæg. Lad os gå herover. Jamen goddag, Fjona og Hans. Hvad fanden laver I her? Ja, vi får med frikadelle, fars. Hvad fanden tror du selv? Er der fandme ingen grund til at blive flabet, din blege lammeklunk? Ja, ja. Nok om det.
Altså, er I fuldstændig mast op i hjernen? Det er sgu da ikke sådan, man leger med den. Nu skal jeg vise jer. Jeg går lige væk. Se, det er sådan, man leger med et dæk. I burde fandme lære noget i. Åh, pis mig i øret, der ser sgu fast. Hvad fanden står I og griner af? Alve skulle da se fast i det her smalle dæk. Jeg så jo, det var en dårlig idé at spise to Big Macs til frokost. Okay, nu hvor jeg tænker over det, vil du have set fast uanset hvad. Men nok om det. Er der nogen, der har noget babyolie, så vi kan få en ui? Hiv mig nu bare ud for helvede, I åndsvare møgdyr. Nice. Ja, det tog dig kraft, på det vandt mig sin te. Olga, jeg tror sgu det er på tide, du skal på en juicekur. Ha! Tal for dig selv, mand. Du bruger sgu da størrelse 75 i underbavs. Hvad snakker du om? Det er sgu da 74,5 for at være helt konkret. Nok om det. Lad os gå over til rutsjebaren. Fint så, men det bliver kun den her ene gang, jeg går med dig op i rutsjebaren. Så flæsk, er du klar, eller hvad? 1, 2, 3 og halleluja! Smertson, Olga. Der er post til diabetisteren. Tak, postmand Pigfjes. Husk, du stadig skylder mig 200 kroner for den pizza dag. Fuck this shit, I'm out. Så er der kraftdag med post. Nu er det forhåbentlig ikke de der fynske pornobleje igen, vel? Slap dog af, det var en gang, du. Er det en ny Harry Styles CD? Ej, for guds skyld, det er det da ikke. Jamen, så fortæl det dog, dit fæ-apparat. Jeg ved det sgu da ikke engang selv. Lad mig dog lige lukke op. Nej, det skulle det kamera, jeg købte på det sorte marked. Nu kan jeg endelig starte min blog om fedtsugninger. Det ved du sgu da intet om. Du har aldrig fået ideen. Og hvis du har, så har de sgu kommet til at suge fedtet ind i stedet for. Jeg her skulle det læse til læge, inden jeg blev fæg. Ja, det sjove er, nu er det mere dig, der har brug for en læge. Tal for dig selv. Nå, nok om det. Lad os læse manual. Hold kæft, det ser indviklet ud. Altså, så tryk dog bare over knap for heller. Altså, hvad fanden er det for noget genbrugslort? De andre, der har haft den, har sgu da ødelagt den. Ja, de biply giver mig sgu traumer fra dengang, jeg havde tinnitus som 3-årig. Ej, nu får jeg kraft, pattevandt med spat. Skal vi ikke lige prøve at filme med det og se, om det virker? Okay, Olga, jeg filmer lige dig. Hvad fanden laver du? Du har ikke fået min fuld tilladelse. Ja, det rager mig sgu da en hæmori. Action! Hey, jeg har engang inhaleret en hel wienerpøls, og der er sket nu i, så serverer jeg den til flaske. Så lad os se, om det virker over fjernsyn. Hey, jeg har engang inhaleret en hel wienerpøls, og der er sket nu i, så serverer jeg den til flaske. Nu hvor det her kamera det er genbrugt, så er der jo nok nogle videoer fra nogle andre folk. Skal vi ikke se dem? Jo, så lad os da spolere deres privatliv. What are you doing, stepbro? Ja, det var vist at snakke TV for i dag. Smertson, Olga. I dag får Olga og Flaske besøg af deres kusine, Sonja Svinefedt. Skyr jeg bull til mig i din baconkugle. Hvor fanden var det for et kast? Mikkel Hansen vil give dig en fly, hvis han så det i. Nå, nok om det. Nu skal du se, hvordan man rigtig kaster. Ha! Hold kæft, du ser dum ude. Olga og Flaske, nu skal I høre. Jeres kusine Sonja kommer over besøg her klokken 3. Ej, jeg giver kraftedeme ikke være sammen med den slimede fedtsæk igen. Ja, vi er fandme heller ikke møg fort, men det er sgu kun fordi hendes mor betaler halvdelen af vores skat. Åh, pis mig i øje. Nå, jamen goddag. Jamen goddag, I små svin. Nå, find nu et eller andet lav, så går jeg lige ind og smører min hæmori. Jamen, hvad fanden skal vi så lave, indtil min fæ-måge kommer og hente mig? Jeg er ikke i fandme ikke lege med dig. Du skylder mig stadigvæk en thai-boks. Jamen, så slap dog af. Det var 6 måneder siden. Du har sikkert spist 23 af dem. Nå, nok om det. Lad os nu bare lege svinetik. Dips for ikke at have. Du kan sætte med prop den dipsregel op i dit grisehul. Du har fandme. Løb nu for helle. Kom nu i gang, din fæ-flæskeparti. Altså, slap dog af. Jeg skulle lige strække ud, ikke? Hvad fanden er det, du laver? Det er sgu da snø, du hjælper Flaske, din fæ-røvkrasse. Det var sgu da ikke, fordi jeg gav at hjælpe ham. Er vi bare forbrændt nogle flere kalorier? Det rager mig sgu da et nosserhår, hvad fanden du vil forbrænde. Du skal bare ikke snyge i fangeleje. Altså, han skal jo have lidt hjælp. Han var jo 57 kilo. Han er ikke engang fyldt 2 år. Prøv nu at fange os for halve. Hold kæft, det er dårlig kondi. Jeg tror heller, vi må stoppe, inden jeg får et hjerteslag. Hold kæft med de dårlige undskyldninger. Kan vi glave noget andet? Det her, det er fandme kæli. Fint så, men så skal vi også lege Squid Game. Hvad fanden er det for noget pis? Kom med op til et træ, så skal jeg vise det. Det handler bare om, at I skal løbe, og så når jeg vender om, så skal I stå helt stille. Ellers så dør I fandme. Mm.